Ja, vi har skrevet en takkesang til køkkenet, fordi I har gjort jer så umage med mad i aften. Nu er vi samlet her til Mælles-gallafest. Det er så hyggesomt at fejre med hver en gæst. Piger i kjole, drenge i sort og hvid. Vi ser tilbage på køkkenets kage. Vi skal bage, vi skal smage efter skolens mælkekage. 2014, det er året, hvor det sker. Lige her. Bam, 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 bam. Lotte, din honningbi. Maria Camille, din viden om gastronomi. Tina, med din grydeske. Og Birgitte, dig kan vi lide at se. Jeres mad er fucking god. Vi elsker jeres t-shirts og tager sko. Vi er glade for I gad at lave lækker mad. Kom til horn, flæskesteg, det er noget for mig. Skalamus, lad os spise noget mango. Pulbukker hurtigt væk, hænder i min mavesæk nu. Køkkendamer, Boller i kaj og lasagne. Hej, boller i kaj og lasagne. Tak for I giver os den mad vi kan lide. Sangen den er slut nu.